bare sådan, ja. Hey! Skal I dø, eller hvad? Her, eller hvad? Kom og bare, din lille lort, man. Nej, mand. Vi går efter guldet, når vi mosler ned ad Esbjerg Havn som en lystfisk hostler. Nå, så skal man have for blink, de koster. Så vi giver de andre fiskere et losser. Tager deres grej og giver dem nogle tæsk på låget, så vi kan fange fisk.